En dag i sommerferien, der valgte min kone og jeg at køre en tur til Hundested. Til Hundested og besøge den pragtfulde havn, som er så fuld af liv. Der er blandt andet et sted, hvor man kan se sandskulpturer. 10 kæmpe sandskulpturer lavet af 12 af de bedste internationale sandkunstnere. Og jeg må indrømme, vi blev ikke skuffet. Det var så fantastisk at se. Og nu kan I jo prøve at se, om I ikke kan få samme mening som mig. De sandskulpturer, som blev vist i år, de skulle afspejle den gamle fortællerkunst, og der var blandt andet udstillet figurer, som henviste til Jules Verne, for eksempel en verdensopsejling under havet. Der var H.C. Andersens figurer, og der var helt til Edgar Allan Poe. Simpelthen figurer, der henviste til den gamle fortællerkunst, som alle børn så lykkeligt har lyttet til. Og vi voksne, vi har jo nok lyttet med store ører, også når vi har fortalt det, eller hørt andre fortælle os om det. I hvert fald, så var jeg meget, meget imponeret over dette sted, og jeg ville ønske, at jeg havde den slags kreative evner, men det har jeg desværre ikke. Det, der er det gode ved sådanne sandskulpturer, det er for det første, så er de meget, meget store, og så illustrerer de gamle eventyr på fantastisk vis, således at børn, de virkelig får opfattelsen af de historier, som de får fortalt via bøger, når forældre og bedsteforældre så flink læser op. Ja, de bliver meget større i deres bevidsthed. Så næste gang I får mulighed, prøv at besøge dette sted.